Hvad driver mig til at vinde i min sport? Succes. Det er at være i min sport og være den bedste. Det der adrenalinkick, det er at gå ud og gøre det perfekte i forhold til min træning. Nogle gange, når jeg ligger helt fremme i en turnering, så tør jeg faktisk ikke at vinde. Altså, der er et eller andet stopper mentalt. Og andre gange, så er det det mest naturlige at gå ud og vinde. Det er jo mange gange, at jeg har skulle været fremme en eller to uger, hvor det så ikke er lykkes, men så er jeg ligesom faldet til i det gode spil, og så lykkes det mig at vinde. Så på den måde, så skal man ture, når chancen er der, at gribe den og præstere. Det er det, der gør, at man vinder, hvis man mentalt har den her indre styrke, som der er brug for. Det her med at ture og have succes, det er noget med at bringe en ud af ens komfortzone. Det der med det mentale, at ture at stå frem, ture at stå forrest, ture at stå øverst, det skal man mentalt arbejde med. Jeg hedder Steen Sending og er professionel golfspiller.